Evangeliet til anden påskedag står skrevet hos evangelisten Lukas. Samme dag var to disciple på vej til en landsby, som ligger 60 stadier fra Jerusalem og hedder Emmaus. De talte med hinanden om alt det, der var sket. Og det skete, mens de gik der og talte sammen og drøftede det indbyrdes, kom Jesus selv og slog følge med dem. Men deres øjne holdtes til, så de ikke genkendte ham. Han spurgte dem, hvad er det, I går og drøfter med hinanden? De standsede og så bedrøvet ud, og den ene af dem, Kleofas hed han, svarede, er du den eneste tilrejsende i Jerusalem, der ikke ved, hvad der er sket i byen i disse dage? Hvad da, spurgte han. De svarede, det med Jesus fra Nazaret, som var en profet mægtig i gerning og ord over for Gud og hele folket, hvordan vores ypperste præster og rådsherrer har udleveret ham til dødsstraf og korsfæstet ham. Og vi havde håbet, at det var ham, der skulle forløse Israel. Men til alt dette kom, at det i dag er tredje dag, siden det skete. Og nu har nogle af kvinderne iblandt os forfærdet os. De var tidligt i morges ude ved graven, men fandt ikke hans legeme, og kom tilbage og fortalte, at de i et syn havde set engle, som sagde, at han lever. Nogle af dem, der var sammen med os, gik ud og så til graven og fandt det sådan, som kvinderne havde sagt. Men ham selv så de ikke. Da sagde han til dem, I er uforstandige, så tungnemme til at tro på alt det, profeterne har talt. Skulle Kristus ikke lede dette og gå ind til sin herlighed? Og han begyndte med Moses og alle profeterne og udlagde for dem, hvad der stod om ham i alle skrifterne. De var næsten fremme ved dens landsby, de var på vej til, og Jesus lod som om, han ville gå videre, men de holdt ham tilbage og sagde, bliv hos os. Det er snart aften, og dagen er allerede gået på hel. Så gik han med ind for at blive hos dem, og mens han sad til bord sammen med dem, tog han brødet. Velsignede det og brød det og gav dem det, og der åbnede deres øjne, og de genkendte ham. Men så blev han usynlig for dem. De sagde til hinanden, brændte vores hjerter ikke i os, mens han talte til os på vejen og åbnede skrifterne for os? Og de brød op med det samme, vendte tilbage til Jerusalem, hvor de fandt de 11 og alle de andre forsamlede, som sagde, Herren er virkelig opstået, og han er set af Simon. Selv fortalte de, hvad der var sket på vejen, og hvordan de havde genkendt ham, da han brød brødet. Amen. Når vi dumper ned hos Lukas, så er festen forbi. Flaget taget ned. Og vejen, som de to begav sig mod Emmaus på, var så langt fra en sejrssikker tur. Vejen til Emmaus var vel nærmere den vej, som man går, når ens hjemmehold har tabt, når ens kandidat er blevet stemt ud, eller når livet har mistet sin mening. Det er vejen hjem til det tomme hus med bunker af uåbnet post, uden tro på, at livet nogensinde igen bliver normalt. Alt det, som var før, er forsvundet, og den, som var før, er forsvundet. Mon ikke de har tænkt sådan, de to, som satte den ene fod foran den anden helt automatisk, for de til Emmaus skulle de, uden vi ved hvorfor. De talte om det underlige og mærkelige, der var sket i påskedagen. De talte om, at de havde mistet Jesus. Han var forsvundet, det som alt andet kan forsvinde. Bilnøgler, kuglepinde, venner, tid. Ja, tiden forsvinder, og med tiden forsvinder vi med tiden. De talte om ham, der var forsvundet, Jesus af Nazaret, som de havde håbet skulle få det til at blive, som skal blive. Som skulle få det til at forsvinde, som skal forsvinde. Men nu var han selv væk, forsvundet, ude af syne og ude af deres liv. Med ham var også et spirende håb om et andet, dybere, sandere liv, forsvundet fra deres horisont. De var måske ved at forsvinde fra dem selv, for de havde troet og håbet, og nu var håbet slukket. Troen blafrede i den tørre vind derude i det åbne land på vej mod Emmaus. De havde så at sige lagt alle deres æg i hans kurv, og nu var de herreløse, identitetsløse,
Hvem var de nu? Nu hvor deres horisont og håb var væk. Hvem var de? Måske fiskere, eller hvad de nu havde lavet før. Måske som herreløse hunde. Undervejs møder de så den ukendte kendte, der virker uvidende og mærkeligt uden for tiden. Men så er det, at han begynder at tale til dem. Tale, så de næsten glemmer al den forsvind, der fylder i dem. For er der noget, der kan fylde, så er det jo det, vi mister undervejs. Som en job på askedyngen. Ja, der kan vi jo sidde og krasse os i vores åbne sår over alt det, som ikke blev. Eller som slet ikke gik, som vi troede. Eller som en Jonas slugt af valen, siddende i dens bu, kan vi være så alene, at vi står i fare for at miste os selv, hvis ikke ordene dukker op og binder os til livet og til hinanden. Når vi mister fodfæste, ja, så står vi altid også i fare for at miste os selv og de pejlemærker i vores tilværelse, vi tidligere fandt sikre og uomgængelige. Og i samtalen med den fremmede, ja, der dukker stumper af tillid, stumper af tiltro op igen hos de slagne to på vej på apostlenes heste ud af hovedstaden. Nærmest som demente, der pludselig genkender fader vor, eller et vers af en salme, der engang bragte trøst, ja, så mødes de af den fremmedes fortælling om, hvordan skrifterne og sandheden findes også i det uforståelige. I alt det uforståelige, der er sket i påskens Jerusalem. Den fremmede smitter dem med håb. Smitter dem med håb om sammenhæng. Og får i fortællingen talt dem varme. Talt dem så varme, så de har mindre end noget andet lyst til, at samtalen og samværet skal slutte der på vejen. Brænde ikke vores hjerter, siger de bagefter. Derfor beder de ham om at blive sammen med dem. Og før han forsvinder, og før de forsvinder, ja, der sidder de til bords med lidt brød og lidt vin, som han siger godt om. Ja, han velsigner det ligefrem. Og der, midt i en kendt gestus, eller et kendt ritual og kendte ord, ja, der ser de ham. Ham, der var forsvundet for dem. Han er iblandt dem. Og i det samme øjeblik sammenhængen går op for de to tidligere så rådvilde og nu optændte og håbefulde, ja, så forsvinder han igen for øjnene af dem. Men forskellen er nu, at de og også os med dem, ved, hvem det var, der slog følge med dem, der i mismodet og frygten. Nu ved de og vi med dem, hvorfor deres hjerte brændte, og skrifterne et øjeblik var pivåbne. Det var ham. Ham, de troede, var forsvundet. Ham, der havde sagt, at han ville gå forud for dem. Han havde for en kort stund fundet dem. Sat dem tilbage på sporet og på håbet. Nu ved de om sig selv, at uanset hvem de ellers er, så er de også hans. Så er de også Guds stadigvæk. Og at det er det sikreste og det sandeste, der nogensinde er at sige om dem og om os. Uanset hvem og hvad vi i øvrigt er, så er vi hans. Og det er vi, fordi kærligheden findes, og han er kærlighedens væsen. Jeg ved af gode grunde ikke, hvad de to tænkte der på vejen, men jeg ved, at hver gang jeg læser eller endnu bedre hører om turen mod Emmaus, så får også jeg en gnist af det håb, der jo har det med at blæse ud, når tiden går, og vi går med tiden. Så ved jeg igen, at de to på vejen fandtes, og de nu findes i Gud. For ham er alle levende. Og vor Herre fik dengang
dødens port til at forsvinde og blive porten til evigt liv. Vi går anden påskedag ud af påsken med opstandelsen i erindring, men også med opstandelsen i horisonten. Og vi går lettet herfra i dag, for vi har noget at fortælle os selv. Vi har noget at fortælle hinanden. Vi har noget at fortælle verden, når vi går ud af kirkedøren. Vejen er ikke længere en flugtvej ud og fra vores menneskelige skrøbelighed, men er en sikker vej midt i livet. For i opstandelsens lys er livet stadig det samme med unge og gamle, med løb og med længsler, for der er tid nok. Som biskop Eluf Vestergaard skriver det i bogen Opstandelsens billeder. Det er døden, der i opstandelsen er bundet. Livet er givet frit. Vi behøver ikke at frygte alt det, vi ikke forstår, eller alt det, vi ikke når. For enden af livet findes ikke alene døden, men også livets herre. Døden råder og regerer stadig iblandt os, for vores døde er jo ikke her, men vi tror, de findes i Gud, og at vi findes i Gud. For i ham begynder vores liv på ny dag efter dag, fordi han er og altid vil være Gud med os. Så må magten og æren være hans i al evighed. Amen. Fader vor, du som er i himlen, helliget blive dit navn, kom dit rige, ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Amen.